Hej, jeg hedder Anders. Jeg vil lige fortælle jer lidt om mit telt. Det er et 3F Ultralight Gear Lanshan 2. Det er et letvægtstelt fra Kina. Det bruger 2 vandrestave til at sætte op, så der er altså ikke nogen teltstave inkluderet, og så 8 pløkker. Der er lidt data her, som vi kan se, og ellers vil jeg lige fortælle jer lidt om det. En af de ting, vi rigtig godt kan lide ved teltet, det er, at der er lige plads til os to og vores lille hund. Der er rigtig god ventilation, som I kan se hernede, når det er sat op, som jeg har gjort her med ca. 125 cm vandrestave, så er der over en håndsbredde ventilation, og det er der i begge sider. Og derudover så er der også mulighed for, at man kan rulle teltdugen her op, og det kan man i begge sider, så der er frit udsyn, og der er også rigtig god ventilation. Vi har ikke oplevet kondens overhovedet, på trods af, at vi sover 3 i det. Lad os tage et kig på, hvordan det ser ud indeni. Jeg ruller det lige op, og så tager vi et kig på det. Godt, så har vi fået åbnet op. Der er en indgang i den ene side og en i den modsatte side. Når man har lavet teltet, så tror jeg, man har regnet med, at folk vil ligge med hovedet i hver sin ende. Men det kan faktisk sagtens lade sig gøre at ligge med hovedet i samme ende og en lille hund imellem sig. Jeg åbner lige op i den anden side også, så der er frit udsyn. Godt, så blev det åbnet op, som I kan se her. Der er masser af udsyn i teltet og også masser af ventilation. Hvis man sætter det op, som det er her, så er man dækket ind i forhold til regn. Det bliver man selvfølgelig ikke rettet af. Medmindre det blæser alt for meget, så må man lige slå det ned igen. Du kan også lige så, det får vi jo en del af. Hvis man har lyst, så kan man nøjes med kun at slå inderteltet op, eller yderteltet for den sags skyld, da det hele er sat op på vandrestavene her. Så tager vi lige et kig lidt tættere på vandrestavene her. De sidder heroppe i toppen, hvor der også er et udluftningsnet, og det er der i begge sider. Hvis ikke man har lyst til at bruge vandrestave, eller ikke bruger vandrestave, og der er måske heller ikke det helt store behov for det i Danmark for de fleste, så kan man købe nogle kulfiber teltpæle til dem i stedet. De her vejer 158 gram stykket, men man kan jo købe nogle, der vejer 75 gram i stedet, så er man lidt lettere. Hvis vi tager et kig indeni, så er der cirka 110 cm i bredden. Det er lige nok til, at man kan ligge der 2 mand og en lille bitte hund. Der er netlomme, og det er der i hver ende. Som sagt, så er den nok beregnet på, at man skal ligge med hovedet i hver sin ende, men man kan altså sagtens uden. Nå, så har vi slået forteltet ned, og som man måske kan se her, så er der faktisk ret meget plads. Så man kan sagtens have sin rygsæk og hvad man nu ellers har med liggende udenfor i forteltet. Og det kan man gøre i begge sider, fordi der er indgang i begge sider. Og det betyder jo så også, at man kan komme ud uden at forstyrre sin partner om natten, hvis man skal ud og tisse. De 2 kritikpunkter, jeg har hørt oftest omkring det her telt, det er, at den syning, der er lige her, den er ikke tapet og limet. Så der kan faktisk godt komme lidt vand ind, hvis ikke man lige sørger for at gøre det selv. Det har jeg gjort. Derudover så er der ikke nogen instruktionsvejledning med, når man får telt, så det må man sgu lidt gætte sig til. Den her blå snor, den kommer jo bare med, og så må man selv lige finde ud af, at man skal sætte den i de her line locks, som de hedder. Så kan man stramme lidt ud, og så får man lidt mere rum til hovedet. Det var, hvad jeg lige ville fortælle om det her telt. Hvordan det fungerer, og hvordan det egentlig er, og hvad oplevelser vi har haft med det. Vi er rigtig glade for det, især fordi det vejer meget lidt. Der er plads til os alle sammen. Der er god ventilation, altså det hele er jo fantastisk. Jeg viser lige bagefter, hvordan man slår det op og sætter det ned i sådan en hurtig udgave. Og ellers, hvis der er nogle spørgsmål, så stil dem endelig bare. God fornøjelse.